150 hestes motor. Der er 794 minus 422. Så kan jeg laste 372. Altså i teorien kan man jo have 250 liter brændstof i. Nej, vi vil kigge på vandfly. Hvis det ikke er sådan nogen der, de koster så bare en formue, koster mange, mange, mange millioner. Det skal ikke have kostet, det er ikke 10 millioner eller sådan. Altså en million dollar, det er jo så 7 millioner og så. Koster en masse penge. Så kan vi flyve 2.000 km. Ligegyldigt, for det koster 10 millioner, om jeg sparer 10.000 op hver måned resten af mit liv, og så. Så vil jeg ikke engang råd til ubetaling. Hvis man kigger på årstallene, den har jeg kigget på. Den har jeg downloadet, det der japanske. Der er masser af de der vandflyver fra 1910'erne og 20'erne og 30'erne. Og kig det igennem en anden gang. Den er på 1960'erne, så den gider jeg ikke engang at åbne. Fordi det er sådan en, der er bygget i træ eller glasfiber eller sådan noget. De har tusindvis af søer oppe i Canada, dem gider jeg godt lige kigge på. Og så 1973. Meget høj cruise. Der er også en motor der på 300 hestes motor. Så motoren er alt for stor. Alt for stor på lille.
Nå, det er sådan en Ultraline fra 1980'erne. Men altså, sådan en form er altså ikke billigt. Det er også en cool fly, ligesom den der Piper J3 Cup. Sådan en der får man altså ikke billigt nogensinde der. Cruiser 130 har lav stål under 40. Jeg bruger den der Rotax 4-sæstes. Den er også for tung. Den er 499. Og den er for tung til ultralight. Jeg har downloadet den der. Nå, så kan vi starte bagfra. Nej, det var nemmere dengang i 2010'erne og 20'erne at bygge sådan nogle vandflyver, der kunne let at starte på søer og sådan noget. Det havde ikke rigtig lufthavn og sådan noget. Så den er på 1918. Nå, nu bliver jeg en kæmpe håndfuld af kris i munden, og jeg er helt ætsende i munden. Bygget to af dem, så det var ikke meget. Jeg har hele munden proppet med lakrids. Nej, de brugte mig jo i 2. verdenskrig i stillhed til at flyve ud over havet og sådan.
sådan åben flyvebåd. Danmark har brugt dem. Danmark har haft den her. Jeg har så mange fly åben. Efter hele munden fyldt med posen helt rundt fyldt. Sådan en helt kæmpe hånd fuld af kris. Så jeg vil stoppe videoen. Ej, jeg har en link til nogle andre nogen.